Lad os prøve at se lidt på, hvilke nogle rapporter vi kan få ud af Policy Enforcer. Hvis vi går ind i rapportsektionen, så får vi herude til venstre en række forskellige valgmuligheder. Helt i overskrifter kan vi sige, at vi kan skrive en politik ud, vores sikkerhedspolitik, eller den politik, som vi nu vælger at arbejde med. Vi kan skrive politikken ud med procedurer eller kontroller. Vi kan skrive en rapport ud for automatisk håndhævelse. Det vil sige, at har vi et system, som der leverer data til Policy Enforcer, det kunne være vores system management værktøj, så kan vi se, hvorfra dataen kommer og kontrollere, at kilden er valid. Så har vi en rapport for målopnåelse. Det er altså vores compliance rapport, der viser, om vi når de mål, vi nu har sat os. Vi har en opfølgningsplan, som der er hele kalenderen for alle de ting, som vi har valgt, at der skal sættes orders op for. Her kan vi altså se, hvem er det, der har ansvar for at lave opfølgning, og hvor hyppigt skal det foregå. Vi har også en opfølgningshistorik. Den vil vi anvende, når vi får besøg af en ekstern auditør, altså når vi får vores årlige revision for eksempel. Så kan vi med den her rapport demonstrere alle de indsatser, der er blevet gjort, og vise, om man har været compliant eller non-compliant i det enkelte tilfælde. Og endelig kan vi så selvfølgelig skifte mellem rapportformaterne, sådan at vi får det enten som PDF eller HTML. Som I sikkert lagde mærke til, så har vi også muligheden for at gå ind og filtrere på medarbejdergrupper, både med hensyn til politik og procedurer og auditører, sådan at man kun får de data, som der er relevant for en selv. Lad os prøve at kigge på nogle af de forskellige rapporter. Allerførst kan vi kigge på den rapport, som der giver os en kalender for alt, hvad der skal laves af opfølgninger. Herover til venstre, der kan vi se det samme indeks, som vi tidligere har set. Det vil sige, det er hele indekset for vores politik. Og det er kun de områder, som der er sat kontroller op for, som der er kørt helt ned på de enkelte punkter. Her kan vi se, hvem der er sat op til at auditere det enkelte emne. Og vi kan se, hvor meget tid der er sat af til det pågældende. Det er det, vi ser på venstre side af skråstregen. Der har vi i det her tilfælde er det et minutantal, som vi kan se, der er budgetteret tidsforbrug på det enkelte område. Er kontrollen gennemført, så kan vi se på højre side af skråstregen, hvor lang tid der er brugt på det. Det bliver summeret op, enten både per kontrol og per måned, og vi får også selvfølgelig så også en total, så vi kan se, hvor meget tid forventer vi, at vi skal bruge på kontroller i det hele taget på et kalenderår. Det er værdifuldt, inden at vi kaster os ud i projektet, at der er en klar forståelse af, hvor mange ressourcer, der skal bruges på det her. Lad os prøve at kigge lidt på vores compliance rapport. Compliance rapporten, den giver os et billede af, hvilke områder, der bliver fulgt op på, og hvor høj grad af efterlevelse vi har. I det her tilfælde kan vi se, at der er kun 4 hovedområder af vores sikkerhedspolitik, som der er sat kontroller op for. Det vil sige, at resten det er out of scope, kan man sige. Og ud af det her, der har vi altså 2 gule søjler, en grøn og en rød. Så her ser vi vores efterlevelse, vores compliance. Nedenunder kan vi se lidt omkring historikken, og der har vi et grønt felt, som der viser vores gennemsnitlige toleranceniveau, og så kan vi se, om vi har vi sådan en tendenskurve, hvor vi kan se, om vi bevæger os inden for det område. Kigger vi herop, så får vi højden af søjlen. Den er defineret ved antal eller vores videnniveau. Og det vil sige, at alle søjler på et tidspunkt vil være op på 100%. I det her tilfælde, der står vi kun på 50% højde af søjlen, og det betyder, at vi kun har fået halvdelen af vores data ind. Det vil sige, at det er altså med andre ord en upræcis måling. Til gengæld kan vi se, at vi er 100% compliance, og vi efterlever altså alle af de kontroller, der hidtil er foretaget. Så det er højden af søjlen. Så er det markerede område, det viser så, hvor compliant vi er af de kontroller, der er blevet foretaget. Og der kan vi så se her, øverst oppe har vi det opnåede, og nedenunder har vi det ønskede, altså målet. Det er målet, der er i parentes.
Og det vil sige, at vi kan se her, at vi er nået på 93%, hvor målet var 90, og her er vi nået 93%, hvor målet var 87. Det vil sige, at vi har altså nået vores gennemsnitlige mål, men der er alligevel områder, som der ikke er compliant nedenunder her, og derfor bliver vi altså ikke grønne, men kommer i gul. På det område, der er rødt, der kan vi se, der har vi ikke nået vores gennemsnitlige mål. Det vil sige, at vi har hverken nået det hovedmålet, og dermed er der så også delmål, vi ikke har nået. Deraf kan vi konkludere, at på de 2 gule og på den røde søjle, på de områder er der altså et eller andet, der ikke er, som det skal være. Det vi kører længere ned i rapporten og se. Vi kan se, hvad hele vores indekset af vores sikkerhedspolitik. Og så får vi en klar markering med sideantal på, hvor vi har et problem. Og det vil sige, her der er vi altså nede i, om det er enten er vi compliant, eller også er vi ikke. Der er ikke nogen mellemting her. Og de områder, der er markeret med rødt, der er vi altså non-compliant. Det er vi så her på rengøringspersonale, på virksomhedens perimetersikring og på overordnet styring af adgang til IT-systemerne. Vi kan fortsætte ned gennem indekset, og så får vi så trukket frem præcis de områder, hvor vi ikke er compliant. Og her kan vi se, hvad vores politik er på området. Vi kan se, hvilke nogle kontroller det var, der skulle være opfyldt, for at vi var compliant. Vi kan også se, hvornår den her audit er blevet foretaget, hvem den er blevet foretaget af, hvad målet var, hvad vi nåede, antallet af kontroller, hvor meget tid der er forbrugt på det, og vi kan se også, hvad auditoren melder tilbage. Auditøren har også mulighed for at vedhæfte filer, og de vil så også være synlige her, og mulighed for at klikke direkte videre og se de filer, der er blevet attachet. På den måde er det meget let at se, hvilke nogle områder vi ikke når vores mål på, og det er også lettere at have en dialog med dem, som der har det operationelle ansvar, sådan at ledelsen og de enkelte funktioner kan have en dialog omkring, hvordan de når de her mål, eller man kunne også vælge at sænke målene afhængig af den risikovurdering, som man nu foretager. Til sidst vil jeg lige vise en historikrapport, og den giver simpelthen et billede inden for et interval, man angiver, hvilke nogle indsatser, der er lavet. Det vil sige, at her der får vi alle de ting med, alle de kontroller med også, som der var compliant, det vil sige alt det, der ikke kom med i compliance-rapporten, alle de gange, hvor det går godt, det får vi med i den her rapport. Og det her er også den rapport, som man forvise den årlige IT-revision, når de kommer, sådan at de kan følge med i de indsatser, der bliver lavet over året, og eventuelt lave en afklarende kontrol af dem. Det var kort om rapporter. Prøv at følge med i et af vores næste klip, hvor vi kigger lidt mere ind bag facaden og ser, hvordan man kan lave om i indhold.